snart nogen, der har lyst til at svømme. Prøv lige at fortæl. Du hedder? Karoline. Karoline, er du en gavet issvømmer? Nej, det er første gang, jeg gør det i dag. Ja. Hvor mange gange har du været ude? 3 gange i dag. Ja, og det her 4. gang? Det er 4. gang. Og hvad er det, du skal nu? Nu skal jeg ud og prøve at se, om jeg kan svømme noget butterfly eller fly ude det, i isvandet. Det er det, du skal. Det er så vildt. Lad os følge dig. Lad os følge. Det var koldt for noget, Elsa. Men du lever? Ja, ja. Sådan. Du kunne simpelthen 25 fly? Ja. Hvor du aldrig har prøvet det før? Nej. Okay. Jeg går hjem og melder dig til med det samme. Sådan. Tak for oplevelsen. Nu skal jeg have varme. Er du gammel konkurrencesvømmer? Ja. Ja. Det er 10 år siden nu, så ja. Det er mange år siden. Ja. Skønt at få ham. Få noget varmt vand, spændende. Godt gået. Super flot.